For at komme i gang med at bruge Second Life, så kræver det, at vi logger ind på deres hjemmeside på www.secondlife.com. På den første side, vi havner på, der er et stort orange skilt heroppe i venstre hjørne, Sign Up, og det klikker vi på. Det er sådan i Second Life, der er hver bruger unik. Der er kun dig med dit navn, og fornavnet det er valgfrit. Hvis nu jeg vil vælge at hedde Heidi, så kan jeg vælge et af de her forudbestemte efternavne, og der er masser at vælge imellem. Dog kan det være, at der er andre, der har valgt at hedde Heidi, og så lige et af de efternavne, som jeg har udset mig. Så i stedet for at sidde og prøve mig frem, så klikker jeg her på Check, så kan jeg se, hvad der er ledigt af mulige efternavne, hvis jeg ønsker at hedde Heidi til fornavn. Og der kommer så en masse forskellige muligheder her, og jeg kan vælge at se flere muligheder, hvis der ikke var nogen af de efternavne, jeg synes, der var interessante. Og sådan kan man blive ved, indtil man finder et eller andet, man godt kunne tænke sig at hedde. Det næste, der skal udfyldes, det er fødselsdato, måned, år og dato, og så skal du udfylde din mailadresse. Og det skal gentages hernede. Og det var, at vi skulle skrive det sammen. Og videre. I Second Life, der hedder man som bruger en avatar. En avatar er den figur, du bruger i Second Life. Og her er nogle muligheder, du kan vælge imellem. Der er både mænd og kvinder og forskellige versioner. Det er egentlig ikke så afgørende, hvad du vælger her, fordi når du har oprettet dig og logget ind i Second Life, så kan du til hvert tidspunkt vælge at ændre udseende. Du kan vælge nogle af de her standard udseender, som vi ser her, og vi kan også vælge at lave vores helt egen. Så vi vælger bare en og klikker videre. Her skal vi udfylde vores real life oplysninger, navn og køn, og hvor vi er fra, og et password, og sætter de her hemmelige spørgsmål. Og så hopper vi her ned og skal skrive det, som er skrevet her i. Det kan godt nogle gange være lidt svært at se. Husk, det skal kun være i ét ord, selvom det er 2 ord, I ser her. Og så krydser I agree og videre. Det er jo gratis at oprette sig i Second Life. Så vi vælger at sige skip til det her. Man kan altid gå ind og opgradere til en større konto på et tidspunkt. Det vil sige, hvis man ønsker at købe jord og eje land, så er det vigtigt, at man går ind og opgraderer, så det ikke er muligt. Men i første omgang, så ønsker vi bare at være helt gratis bruger, så vi siger skip. Vi er nu blevet oprettet som bruger på Second Life, afventer nu en e-mail fra LinkedIn, og i den e-mail der vil være et link, som vi skal klikke på for at aktivere vores konto. Programmet vi har downloadet ser sådan her ud, når vi åbner det op. Og herinde der skriver vi simpelthen vores fornavn og efternavn og det password, som vi valgte lige før. Og så klikker vi på Connect. Det er sådan, at jeg lander på mit begyndersted. Det kan man gå ind og sætte, hvor man ønsker at starte henne. Og som helt ny, så starter man typisk på en form for Info Island, hvor der er nogle forskellige hjælpemidler til, hvordan man begår sig herinde. Med at bruge search og flyve og tage tøj på. Men for at flyve, så holder vi page up-tasten nede, indtil vi ikke vil flyve mere, så kan vi slippe. Og vi falder ikke nogen steder. Vi bliver her. Og skal vi ned igen, så holder vi page down-tasten nede, indtil vi ikke vil længere ned. Sådan. Og man flyver frem og tilbage og til siden på piletasterne. Så det er noget med at prøve sig frem, fordi i starten herinde, der kan man godt gå lidt ind i ting og falde ned fra ting. Men det er alt sammen noget, som ganske hurtigt kommer, når man begynder at bruge mediet lidt mere. Ja, det ruder lidt hernede på min ø. Jeg er i gang med at få lavet et nyt teleportsystem, og vi har sat nogle demoer op hernede. Men du ser måske en lille smule anderledes ud, end jeg gør. Vi valgte jo den avatar inden fra Second Lifes hjemmeside. Og du kan jo selv nu gå ind og prøve at lege med det udseende. Du kan prøve at vælge at klikke på Edit oppe i toppen, og gå ned og klikke på Appearance. Eller du kan højre klikke på dig selv, og så får du et ostemenu frem, og der har du også muligheden for at vælge Appearance. Her kommer en menu frem, og det er herinde, hvor vi kan vælge shape og skin og hår og øjne, og vi kan også gå ind og lave tøj herinde. Og den starter i den, der hedder shape, og den står i body. Hvis nu klikker på head, så kan vi se, at det er hovedet, vi får mulighed for
redigere i øjne og ører. Men vi kan blive meget høje, eller meget lave. Så det er simpelthen noget med at sidde og prøve sig frem og lege med de forskellige muligheder herinde. Ja, det blev vist en meget lille hoved i forhold til resten. Men der er ingen, der siger, at man nødvendigvis skal ligne alle andre herinde. Tøjet fungerer på samme måde. Nu vil vi prøve at klikke på bukserne, og så gør vi dem lidt længere og helt korte. Og det samme gør sig gældende for farver, det kan man også sidde og lege med herinde. Men jeg vælger ikke at gemme noget af det her, for jeg har jo bygget min, som jeg gerne vil have den. Så vi siger don't save. Man kan også gå ind og købe tøj her i Second Life. Der er der er også masser af steder, hvor der er gratis ting, altså freebie. Og ønsker man nu at købe nogle ting, så har man også mulighed for selv at uploade nogle penge. Eller det vil sige, at man køber det, der hedder Linden Dollar. Det køber man for egne penge. Og jeg har jo været inde og oprette min konto inde på secondlife.com. Der har jeg angivet mine kontokortoplysninger. Så jeg kan bare gå ind og klikke her på World og ned i Buy Linden Dollar. Og så kan jeg for eksempel sige, at jeg ønsker at købe 10.000 Linden Dollar. Det svarer til cirka 200 danske kroner. Og det accepterer jeg. Ja, så fik jeg 10.000 Linden Dollar. Som I kan se oppe i toppen, så har jeg nu 30.000 Linden Dollar.